Så blev læsket ud og flyttet. Nu må det bare blive samlet, og så skal vi have lavet hegn rundt om. I morgen og i overmorgen. Og så håber vi på, at den første kan blive dagen, hvor Galler og Gaston kan blive forenet. Lækkert. Det er en stor dag. De knokler. Det begynder at regne. Det er ikke okay, tror jeg. Eller er det bare det er mine briller, der dukker. Det ser sådan ud herude, ikke? Ja.